gamers, og velkommen til den her video. I dag der spiller jeg sammen med Bimse, og vi spiller noget squats, fordi at det synes vi begge to der er sjovt lige pt, fordi at altså det er nemmere, men der er stadig tryhard at sige den, fordi at folk har ligesom fundet ud af, at de har reset alt det der skill based matchmaking, så det er der ikke. Så der er mange der spiller det for solo squat og for mange kills og sådan nogle ting. Jeg har blandt andet også prøvet det. Jeg lavede en video med det. Det gik udmærket. Og jeg vandt et par games, men der var folk ikke rigtig begyndt så meget at gøre det endnu. Jeg tror det er sværere og sværere jo længere så det går, fordi folk begynder at spille det mere og mere og mere. Men jeg spiller det udelukkende, fordi jeg synes det er sjovere. Fordi at man ikke skal tryhard i hver eneste fight. Det synes jeg bare det er hyggeligere. Så det er også fair nok, at der kommer nogle tryhard hold. Eller folk der laser en og sådan nogle ting. Det er også fair nok. Men jeg kan også, altså det minder om det gamle Fortnite. Det der med at så er der en tilbage som løber rundt, og man ved ikke hvor han er. Man skal sidde og finde ham, og han gemmer sig ind i et hus. Eller man har mulighed for, nu er det så ikke traps, man har mulighed for at trap kill den sidste, eller pickaxe den sidste, noseskåbsen, altså, ja, yeah. Måske endda give dem et win. Det overvejede jeg at gøre i den her video, det fik jeg ikke gjort, men det, altså sådan nogle ting, det kunne jeg godt lide ved det gamle Fortnite, og det har bare ændret sig meget her på det sidste, så det er dejligt, man kan lidt igen, lol og meme og sådan nogle ting, men det skal være alt for seriøst hele tiden. Jeg nyder det i hvert fald, så det bliver nok meget squat for mig, uanset hvor mange vi så er, sådan er det. Men jeg spiller i dag som Bimse, og han var on fire. Han har været spillet med nogle gutter før fra hans gamle hold, og de fik vist nogle high kill games, som han har også lavet en video med, som I måske kan ind og se. Men ja. Vi får nogle gode games, og ja. Jeg skal ikke snakke mere, tror jeg. Jeg snakker alt for meget. Lad os komme i gang. I er kister i grotto, og så mangler jeg lidt kill til pleasant. Trapperne virker, what the fuck? Ja, det er noget, men der er sådan nogle mærkelige trapper, man kan gå op af. Man kan komme... Kan man komme højere op? Der måske. Der er sådan en vippe. Og jeg skal op til den store. Wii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 
okay. Du skal... Kan du lade være med at gå væk? Hvad er det, om du skyder til mig? Er det bot, eller er det bare... Jeg ved det ikke. Jeg skal bare ind, inden jeg bliver laseret i munden. Nej, det er en bot, der skyder til mig. Kan du lade være? Kan du lade være? Okay, mit boom virker ikke. Så det er Brutus, okay. Jeg er umiddelbart fucked her, faktisk. En knocked. Nu har du en squat. Ja. Jeg knockede en eller anden, jeg prøver at se en bandagegun. Hvor er han spiller? Åh, kæft, han laser, okay. Han har en RPG. Han er skaldet. Han er ikke med shield. Han er tubet. Kæft, jeg fik et chok, mand. Jeg skal da bare lasers hele tiden, det. Der er en, der hedder Crack. Henchman, men han har stadig henchman forkert. Just big yikes. Ja, hvad er det, du laver? Squatter du? Træner du røv? Ja, fuck hende, kan du ikke se det? Jo, den er faktisk rigtig fræk, den røv der, det er den altså. Mm. Den er god. How to get a good ass in Fortnite? Og går crowd til det. Det er den mest random hillstrike nogensinde, det der. Jeg har faktisk fået gennem mig den en gang. Ja. Fordi jeg skulle sådan... Der var et helt hold, som så... jagtede mig i en helikopter, så gemte jeg mig i den, så forsvandt de. Jeg kan ikke finde noget at markere. Nej, hallo. Der er nogen i en helikopter. Okay, jeg lander lige på lag, mand. Ham to. Nice. Yes. Get fucked. Stop det her. Jeg skulle sætte no-scope på ham, men så skød min sniper ikke. Where are your bot friends? Pickpocket 100. Jeg har fået en achievement, der hedder Pickpocket 100, men det får ryst 10 opponents. Åh, oh, et OP på den ene. Et OP på den anden. Død. Det er godt, du har styr på det her. Et OP på den anden. Et OP. Jeg dræbte dem begge der! Ja, du fik alle sammen. Jeg læser dem igennem hinanden. Yes. Beams on fire.
Jeg fik lige en drum gun. Controller. Også det. So I'm going in. Hello, my friend. Hello, hello. Wow. Wow. Okay, det er så også ringe mig, kan man sige. Hello. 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 Så er der en gamer tilbage. Det har du. Det er en gamer. Det er en rigtig kæmpe gamer, faktisk. Du fik allerede 7-8 kills med den minigun der. Ah, den den er strong. Hej. Han tager bare bloom fighten op, og han vinder den ikke! Episk bloom battle. Og he back. Det er der ikke nogen, der gør. Nej, det tror jeg ikke. Det kan det ikke være. Der er måske et hold derovre. Det går, at vi skal den her vej, ja. Yes. Han bruger brug medkit ud i det åbne, det skal man prøve med. Det er pisse farligt sådan noget. Det rammer kraftigt med. What the fuck? Han er jo crazy. Ah, bare helvede, okay. Nice. Det var en solo gamer. Jeg ramte ham. Og der er en ven dernede også, okay, så er to. Han har ramt 115. Og han er også pænt low. Han tog. He had a big pump. Havde han? Ja. Han havde en big sack. Okay, så tager jeg pumpen. Der var nogen rundt oppe i toppen. Okay. Nukket en. Åh, nice. Hey. Ja, du tog hele holdet. Skide godt. Nej, der er ikke mere. Det er godt, du rammer lidt, fordi jeg rammer ikke så færdig meget, men... Den har jeg fisket hele gamet. Tjekker zonen for lige nu. 5. Det kan jeg godt nu. Tror jeg. Det går den faktisk om 20 sekunder, tror jeg. Når er det? Det er spændende, det her bimse. Han tjekker kun 5 lige med. Det der sniper ham der, det var ret galt. Jeg så ikke engang, hvad der stod. 200 eller andet, 20... Og de fighter herovre. Ja. Jeg rammer en mere nu. Yep. Bimse er en gud confirmed. Jeg kan mærke, at jeg rammer en, når du sniper dem 2 sekunder. Prøv vent. Jeg kan mærke, at du bliver sniper lige med. Ah, nej. Okay. Prøv vent. Det var Bimse. No scope også den sidste, eller hvad? Ja, det ved I. Ja, slet ikke. Nå. Han har 1 HP, jeg pikker ikke sammen. Okay. Bimse on fire. Your defense is terrified. Og så kommer Edisne! Nej, okay. Det kan du lige blive kastet ud i. Ham der stod og skød mig i ryggen, og så vendte jeg mig rundt og dobbelt hit til ham. Åh. Det er også en bot det her, ikke? Næ. Jo, det er det. Men han er godt nok svært at ramme. Hey, hvorfor er du død? Ja. Minions the way. Der kommer sikkert en bot mere her. Det er en bot friend. Hvad fanden er den? Det er en bot friend. Så du fandt, at det var toxic mod os i hans stil i dag. Hvad sagde han? Det var bare sådan nogle memes og så, og så satte han bare også ind på. Wow. Okay, jeg skal se hans video så. Sagde han, jeg var toxic. What the fuck? Det er du altså... Det skal være en meget god dag, hvis du ikke er på nogen måde toxic. Så... En lille elmand, som jeg egentlig... Ah. Som er blevet, det er sikkert nok blevet skiftet ud med den der feeling i orange eller den der. Den er sådan, Ja, den er god. Det er den. Bloom! Hallo! Ja, den er nok, klar den. Jeg kan godt forstå. Jo, der er også lidt det. Wow, jeg skal lige have kills her i pladsen her.
redder lige dit liv i pladsen også. Ej, hvis du har fået ham. Yes, jeg er rigtig god til at flyve. Du skal slet ikke tænke på... Kæft, jeg er god. Ej, jeg er god. Okay, yes. What the fuck? Wait, what? Nå, det var helikopteren. Nå. Jeg popper lige homies også. Åh, oh, fuck. Han er god på dem. Ja, han havde noget bedre på mig. Eller shotgun mig. I'm so fabulous. Nej, så skal du ikke stoppe med at danse, jo. Oh my god. Nå, og danser vi den efter så. Det er også lidt af de speciale. Ja. Altså, hvis man skulle nævne en kvalitet ved dig, så er du rigtig god til at lande. Ja, ikke? Jo. Det er utroligt efter 13.000 Fortnite games, man ikke er blevet bedre til det. Jamen, nu var du også så god til starten med, så det er svært at blive bedre. Men... Jeg skaldede en på siden. Jeg nok en mere. Og så kommer han bare. Det er ikke tilfreds med det der, Bimse. What? Nice. Så må han levere. De andre er nok nogle racer. Ja. For jeg har ikke fået nogen kills på dem endnu. Og ham, den ene ham, der overlevede med sådan 8 HP, han har hoppet ned til dem. Okay. Der fik jeg den ene. Fik den ene. Der. Ja. Han racer. Han har fået den ene. Oh my god. Yes, jeg fik somehow den ene. Okay, okay. Hvad er I med mig? Jeg er ikke mere til det her. Shake him. Ja, han spænder lige på mig. Så. Ja. Low 8 HP. Bro, min jeg. Yep. Ja, det var lidt mig, der hoppede i hovedet på dem. Men, eller, der er så kun en, I skal starte med. Joink. Der er en, der er hvid over på hovedbanen. Hoppet ned. Han døde til en Shadow Henchman. Du hader at se det. Han one-pumpede mig. Han har aldrig ramt så godt skud. Nej, dog ikke. Jeg havde bare 150. Men han er virkelig ved at ramme mig med en nade, og så lader han bare peekaboo og smadrer mig med en pump. Hvorfor bruger folk det skin der? Det ved jeg ikke. Det er så klamt. Det er helt vildt. Nå, er det OG-test eller hvad? Så kan han! Så show off. Den sidder bag den her over. Gamer. Fuck hans! What? Oh no. Han skældede os begge så. Ja. Hvad var det, han blev skældet med? En SMG. Blå SMG. Var det SMG, du der? Ja, blå SMG. What? Jamen, jeg ved ikke lige, hvordan præcis det skete. Yeah. Sådan der. Nu har jeg også alle mine kister. Jeg fik ikke taget ind i min box, altså. Nå. Ja, du elsker at se det. Det var lige hjemme. Han har godt internet. Det må man sige. Han mister han ingen væg. Han har en far til vest. Og fedt. Ja, det må man sige. Masser af dem. Ja, jamen, ja. Det var... Jamen, der har verdens bedste internet. Ja, det er godt, så jeg kunne ikke få en væg fra ham. Jeg kunne ikke komme ind i hans box, eller noget som helst. Han Og han hoppede igennem lige på Tugokoden. Ja, han havde rigtig godt internet. Synes, du var rigtig on fire før, nu synes jeg, altså, du lige skal on fire igen. Så vi lige kan vinde igen. Det virker ikke. Jo, det gør det. Jeg bliver skidt på alle mulige. Nej. Det er fordi, du skal lige tro på dig selv. Så er den der. Det er fordi, jeg kan få en big bomb endnu. Ja, det var det. Jeg har ikke haft en big bomb siden. Hvad er det for et tidspunkt at rykke sig på? Derfor. Ja, der er en person. Han døde der, Amsen, ikke? Og Amsen, han døde der. Okay. Det var mit kill nummer 100 i pladsen! Oh, no.
Mit kill nummer 101 i pladsen! Det er bare, der var Neo Dynamic, han så meget et hold om på det der. Hvor er de andre? Er der andre? Ja. Der er ikke mere skjort. De sidder bare ikke. Jeg tror bare, de er dårlige spillere. Ja, det er ligner ikke bot-navn. Nej, præcis. Så der er jeg det store spørgsmål, om jeg burde upgrade til en big man. Ellers så tager den, jeg lige har fundet til dig lige her. What? Så er jeg en good boy. Jeg skal have Bimse on fire. Hvor er du så heldig? Hvad er den? Nå lige her. Og... Okay, ja, sådan en. Ja. Nu har du ikke nogen undskyldning mere til at carry mig. Nej, nice, sure. Det går, at jeg prøver ind i min egen næse, men det vil jeg rigtig godt. Det gør jeg. Ej, det er smart. Åh, oh, fucking ille. Så sidder jeg i den busken herinde over i huset. Han rammer 126 ind i busken. Han rammer 126 derovre også. Jeg rammer den. Nej, så er de begge to ramt. Det er løgn. Det er løgn. Død herovre. Er du good? Jeg kom til at trykke shake. Og hvad gør du på C? Shake. Nå! Hvad er det med? Og så stod jeg bare midt ud af det hele og shakede ham. Det er sådan en problem med dig. Ja, okay. Nice. Masser liv. Du skal måske passe på, fordi solen kommer. Bare vent, jeg får et medkit, den kan lige starte. Okay. Hvad ligger medkit der? Jeg fik det væk i kisten. Ah, okay, fair nok. Åh, så er vi selv igen. Ej, ikke bag det kone, ikke bag konen, nej. Sid. Det er der, ja. Ej, så bygger han væk. Pis. Så er det hele på den der. Det er også træls, når det hele står på en væg. Derovre, han kommer langt væk. 3, 2, 1. Jeg missede. Ej. Jeg skal måske poppe en medkit der, bare lige. Det er en kæmpe blot. Så jeg går, hvad jeg skal være. Kan man snipe hans tæer? Prøv at se, om jeg kan snipe hans tæer, når han gør det der. Åh, han er sød, ham der. Skal vi? Så. Så er det en rigtig spiller. Fordi han er på hold med ham den anden der. Det kan godt være, der er. Ellers er botten nok bygget nu. Kan vi give ham et win? Skal vi være good guys? I Fundax meme, der stod der, at jeg havde dræbt botten. Og jeg havde et eller andet sådan. Altså, du har et eller andet sådan en kat, kan man sige. Holy. Jeg er pikke ikke ham. Man kunne give ham et win, men... Ej. Så jeg er toxic. Ja, nemlig toxic der. Oh my god.